Nej, lad være. Hvis I kommer ned, så bliver I diskvalificeret. 3, 2, 1. Kom nu, Janni! De andre, de er allerede langt foran. Jeg vil jo køre Camilla. Jamen, vi har slet ikke point med. Og de er allerede langt væk. Hvem kom bedst fra start? Og hvad skulle jeg komme bedst fra start? Det var tydeligt. Men nu fører Anders, det kan man sige, at han drejer lige af, og nu drejer man sku af Jenny. Hun er godt vej. Det er godt. Så må vi se, om vi snart kan se dem her oppe ad bakken. Ja. Indtil videre er der gået 40 sekunder. Der går tid. Så skal vi vel på, at vi ikke også lige bliver købt, når de kommer jo. Det bliver vi nødt til. Det er jo lidt farligt med ham der driftkongen med skud. Ja, for satan. Vi ved ikke lige, hvordan Anders og Jenny. Ja, det får vi jo nok at se. Det finder vi nok ud af, de om. Nå, kommer de snart? Der har gået 1 minut nu. 1 minut? 1 minut? 1 minut. Ja, vi venter. Vi venter. Og som vi nok kan se, kan man overhovedet ikke se nogen. Hey, de skal lige se vores dommersko. Nå jo. Det er vores dommersko. Det er vores dommersko. De var seje. Så seje. Og man kan stadig ikke se nogen. Nej, nu er der gået 1,5 minut, mine damer og herrer. Måske har der været et styrt. Hvem ved? Ja, hvem ved? Det kunne godt være. Hvor lang tid er der gået? 1 minut og 40 sekunder. 1 minut og 40 sekunder, man kan se det her. Nej, det kan man ikke, for det regner for meget. Som I nok kan se, så er det regnvejr. Ja, jeg kan se det. Vi kan se Anders! Anders er ude til at føre. Fart. Og nu skal han lige lege Tour de France her. Og så kommer jeg sgu. Driftkongen. Sådan. Sådan, Anders. Du vandt, Anders. Der kommer Janni. Janni, hun kommer. Hun kommer. Nu leger hun også lige Tour de France. Hun tager sådan, Janni. nu. Godt. Jeg kunne sgu da godt se jer. Ja, du vi ikke så dig sådan rigtig langt. Det var Anders, du brugte 1 minut, 56 sekunder og 3 af de små. Og Mads, du brugte 1 minut og 4 af de små. Og Janni, du brugte så 3 minutter. Det kan vi ikke love. Det var 3 minutter og 15 sekunder og 9 af de små. Så Sagde du 3 minutter hvad? og 19. Under 3, 19 og 20. Nej, 15. Under 3, 19 og 16. Under 3, 19 og 16. Så du klarer det ikke helt så godt. Jeg synes, jeg var god efter at starte så lang tid bagud. Så langt bagud foran. Du har en pige. Nej, Nej, jeg var sgu da ikke foran. det der? Seriøst? Ja. Fordi jeg 20 startede. Den her har jo kun optaget i 3. Hvordan kan man så gøre det? Jamen 3,15. Hvordan tror du, jeg ventede? Ja, men da du sagde, hvad hun havde fået, der var den 3. Ja, men det er simpelthen 3 til 2. Okay, vi har lige en kort indvending. Det var 3,15. Det var 2,15. 3 minutter! Woo! Godt Jeg løst. kom en minut bagefter Farvel. de andre.